har altså aldrig været så grim på dating. Nu er redaktionens eneste singler. Det kan være en ret forvirrende verden. Hvor man knaldede på første date, hvem skriver først. Og nu prøver vi at finde ud af, hvad der er op og ned. Nu har jeg været single i mere end 3 år, og jeg har været på kaffedate og gåturdate. Og synes jeg rigtig, der sker noget. Jeg bliver i hvert fald ikke forelsket. Det har fået mig til at tænke på, at måske den måde, jeg dater på, er lidt forkert. Nu vil jeg i hvert fald gerne prøve noget helt andet. Yeah, yeah. Jeg har ikke noget internet. Jeg ved ikke, hvorfor, men jeg bliver så nervøs. Det er da spændende. Hej. Jeg har prøvet at se, om vi kunne lave noget, som mindede sådan lidt om sådan nogle samarbejdsøvelser. Fordi at så kunne vi samarbejde, og så kunne vi se, om vi kunne finde ud af det. Jo, fedt. Vi skal bygge en tømmerflåde. Hold op. Løb med benene. Løb med benene, ja. Løb med benene, okay. Ej, jeg kan ikke. Jeg har små. Hold op. Jeg har altså aldrig været så grim på date. Det vil jeg bare lige sige. Disclaimer. Jeg kan godt være pæn om det her. Det var da en fanden kan et ski flyde. Ja, jeg har også tænkt over. Nej. Jamen, tror du ikke lige snart, vi får dem i, så stabiliserer de sig selv, ikke? Har du været på mærkelige dates før? Nej, det ikke, hvad jeg kan huske. Yay! Det er sgu da fedt. Ej, jeg er så træt. Må vi se, hvad det er? Ja. Må man det? Men, det er sådan nogle Harry Potter-bønner. Din insektbutik. Ej, fuck, hvor er det klamme. Nej. Jeg har jo købt dem her, fordi at jeg har fået at vide, at det er godt at lave noget grænseoverskridende. Hmm? Med nogen, man gerne vil lære bedre at kende. Og kæft, hvor er det en god idé, Amalie. Med jeg skal, Ja, du skal bøje mig hovedet lidt mere. Jeg skal ikke fange din mund. Altså, jeg er lidt ude i, at det der bål, det skal vi have op og køre ret hurtigt. Jeg er mega sulten. Jeg er virkelig... Big time. Jeg er sgu lidt træt. Kan du lige grillpølse egentlig? Ja. Okay, godt. Ja. Jeg vil gerne bede om en ristet med det hele og melon. Nu har jeg det meget bedre. Bare pisse afslappende. Dejligt hyggeligt. Ja, så lad en god date. Du får en kæmpe coronakrammer. Ja. Mm. Vi ses! Der var ikke så meget tid til, føler jeg, at snakke om de der ting om, nå, men ja, hvordan er din familie, og hvad kan du godt lide at lave i fritiden? Og sådan, det bliver mere sådan, at jeg føler, at jeg kan mærke, at han er modig til at hoppe ud i ting, og han er glad, og han har ja-hatten på. Altså, som jeg overhovedet ikke ville have fået at vide, hvis vi havde siddet og drukket kaffe. At det bliver måske, jeg tror ikke, jeg kommer til at gøre det her igen i hvert fald. Det bliver lidt for skørt.